Hvorfor vil du ikke Vi skal lukke der. Jo, jeg tror også. skider med det. Det er der gang med lort derinde. Skriv hans liv. Vi kan også bare give ham så. De her poser der. Ja, de filmer jeg nu. Ja. Giv mig nu bare noget. Ja, du skal nok få. Nej, du skal bare du mod. Hvis jeg skulle rigtig lede, ved du, hvor det skal være så? Skal vi give ham vand? Så gør det. Skal vi give ham vand? Ja. Hvad har vi noget vand? No. Det skal være ledeste. Du skulle egentlig have givet ham inden. Jeg fik vand, dengang jeg fik kanel sidste år. Hvor er du modig, Martin. Du står bare lige så stille. Hallo! Kom så ikke til mig kanel også! Hvor er du modig. Ej, jeg kan simpelthen ikke få mig til. Har du puttet noget på ham? Ja. Så kan du tage den op. Jeg kan ikke få mig til. Jeg kan ikke få dig til det. Nej, det kan jeg Hvad er det med en regel, Svebber? Nej, Martin, han er farvet hår. Han er blevet bred. Nå, jeg har ikke gjort det koldt for dig, så det er lunken. Så det er ikke så koldt. Så er jeg sød ved dig. Hvad er det for kanel? Jeg er væk endnu. Nej. Fra? Ja. Så er det rigtigt. Så giver Så Martin. masser af kanelskrøver. Ja, Har du givet Trine? Nej, jeg filmer bare. vi har givet. Og så lige. Ud i trøj. Ud i trøj. Det skal jo rent lide, så skal jeg ikke. Ja, så ned i bukser, ned i strømmerne. Og det er i sko. Åh, helvede, det klister godt nok, den her. Nu må jeg en taks. Nu må jeg en taks. Vi finder ind i skubdagen. Hvad skal vi have i underhylder? Ja, Lige underhylder. Lige underhylder. Det er godt. Det er jo ikke her. Nå, hun var lige her. Så lige ned i godt nok. og så Martin. Det er en kiste, det her. Hvad skal vi så have? Vi skal lige have nogle strømper her også. Han kan ikke slippe. Han lige Lad med det. Der er så mange karse, det er lige måde. Ens tøj kommer til. Og det er håret, det kører i flere dage. Så godt det er bare skal ud det her. Jeg kunne finde kanel i håret flere dage efter. Ja, det kan jeg også have på poden også. Og så lige den anden, den skal også have markeren. Ja. Ja, den anden strøm skal også have markeren her. Det var bare det. Jeg fik jo kanel sidste år. Det var så heldigvis i Og så sommer. det sidste. Så der fik jeg både koldt vand og alt muligt ud over. Bare ikke han løber efter os. Det er fint også for. Ej, Skulle det have en kammer af mig, hva'? Vi vil ikke have kammer. Skal vi så lave kanelkage nu? Kanelkage. Ja, kanelkage. Kras, det er godt i underhylden. Nej, jeg kan ikke nakke noget. Nej, det kan det var for. Er du sikker på, at du skal have en kammer? Ja, jeg er fuldstændig. Hvad vil du sige? Goddag til mig. Og en er lov lige for en meget mere sløv end det meget kan på der. Det er også fået. Er der ikke noget med bruserne gået i stykker derinde? Ja. Så må vi give dem alle sammen. Det er de sagt i radioen. Prøv at se borgerne. I vil ikke have en hel bord. Gider med det ikke, jeg bare regne det. Ja. Ja. Så har vi skruet op, den bliver... Ja, vi skal lige huske at have de poser med ind. Så har du fået din kanel.